Jeg hedder Bi Skaarup. Jeg er madhistoriker. Jeg arbejder med mad fra alle tider. Jeg bor på en gård på Nordfalster sammen med min mand, hvor jeg bedriver min forskning. Og her tager jeg ud fra og holder mine foredrag og arbejder for andre mennesker, som gerne vil vide noget om mad. Godt. Vi skal lave jeg vil gerne vise jer en middelaldermad. En middelalderret med muslinger, som er meget, meget enkel. Den er engelsk, og den er fra omkring 1400. Den består af lidt væske her. Det er lidt fond. Det behøver det ikke at være. Det kan bare være ganske almindelig vand. Og så skal vi have nogle muslinger, der koger. Og jeg har bare taget muslingerne her. Der er sådan et nydeligt net muslinger. Og nu skal vi lige have det op og koge. Så koger vandet, og vi tager bare muslingerne, som de er. Hvis der er skæg på dem, så skal man lige fjerne det. Det er sådan noget fnader, der sidder på kanten af den. Det kan man lige fjerne med det, så er der ikke nogen grund til at gøre noget særligt ved det. Så er det bare ned i vandet. I væsken. Og så skal den bare have et lille kort øjeblik, så åbner de sig. De skal ned i, som vi også ser om lidt, så skal de ned i væsken igen, så derfor så er det vigtigt, at de faktisk var næsten i underkanten, så de kun lige har åbnet sig. Så åbner de sig fint. Så. Og så over en sigte, over en skål. Nu skal vi lave den sovs, som muslingerne skal serveres i. Og der starter vi med en lille smule olie. Ja, man kan bruge olivenolie eller rapsolie. Og så fint hakket løg. Det er bare et løg. De skal bare lige klares, som man kalder det. Det vil sige, at de skal lige varme så meget igennem i fedtstoffet, at de begynder at blive glasagtige. Så er løgene ved at være klaret. Og så putter vi lidt ingefær i, og det skal være sådan fint hakket ingefær, der svarer til en valnødstørrelse. Og man kan også bruge tørret ingefær, hvis man ikke har noget frisk. Noget safran i. Folk tror jo, at de kan bruge gurkemeje i stedet for safran, og det smager overhovedet ikke lige sådan. Og man skal bruge så meget safran, så det faktisk får lov til at smage. Safran er sådan nogle små tråde. Det er krokusblomstens små tråde. Og jeg har findelt den i morteren. Og lad den lige stå og trække et øjeblik. Det begynder at trække ud. Så det bliver fuldstændig orange. Så skal der lidt hvidvin i. Og det skal bare være 1-2 deciliter. Det er sådan lidt en temperamentsag. Men sørg nu for at købe noget ordentligt hvidvin. Folk tror, at fordi de putter det i maden, så behøver det ikke være særlig godt. Men det er vigtigt, at det behøver ikke være den dyreste, man kan finde, men det er vigtigt, at det er en ordentlig, for man kan godt smage, om den smager godt. Når man har puttet vin i mad, så er det vigtigt, at den lige koger, så alkoholen koger af, fordi alkoholen smager ikke godt varm. Så den skal lige koge igennem. Så vi skruer lige op. Så skal vi have brødkrumme i. Det var almindeligt i middelalderen. Det vil sige i tiden fra 1200 år og frem til 1550'erne, at man tyknede en sovs med brød. Så det er simpelthen brødkrumme, det hvide brødkrumme af hvedebrød, som lige har ligget i lidt vand for at blive blødt, og så skal det koge igennem. Altså brød var jo en meget vigtig del af ernæringen før i tiden, før kartoflen og før ris blev mere almindelig. Og derfor havde man altid masser af brød. Man havde brød til overs, simpelthen. Og man bagte ikke så tit, fordi det var meget besværligt at bage. Man skulle fyre op i sådan en kæmpe stor stenovn.
Så det tørre brød brugte man så selvfølgelig. Man sørgede for at få det spist. Og det var meget egnet til at bruge til jævning, eller til at putte i maden i det hele taget. Så derfor så brugte man selvfølgelig sit brød. Det har vi faktisk, det har vores bedstemødre også gjort. Vi kender jo øllebrøden for eksempel. Det er der måske mange, der ikke har prøvet at smage i dag. Men øllebrød er lavet af gammel rugbrød. Det var simpelthen alle brødskorperne, der blev samlet i en gryde, sammen med alle ølsjatterne, der ikke var blevet drukket op. Og så kogte man en gang om ugen, sådan en gang grød på det. Og det lyder måske lidt ulækkert, men jeg vil sige, at min mors øllebrød var fantastisk. Og den var ikke lavet på de afbitte skorper. Så. Nu sovsen, den er ikke fuldstændig jævn. Den er, brødklumperne er kogt ret meget ud. Jeg kan godt lide, at der er sådan lidt struktur i den stadigvæk. Det kan man selv vælge, men man kan også koge det fuldstændig ud. Og så gør vi det, vi simpelthen tager. I den oprindelige opskrift, som er fra omkring 1400, den engelske opskrift, der står der, at man tager dem ud af skallerne. Og det kan man jo godt gøre, og så serverer den simpelthen med muslingerne nede i, løse nede i. Men jeg synes egentlig, det er dejligt, at der er skaller. Jeg elsker at sidde og spise muslinger med skallerne. Det gør det hele sådan lidt mere uformelt og hyggeligt, og lidt mere sanseligt. Så jeg synes bare, vi skal putte dem ned, som de er. Lige varme dem igen. Luk der. Og så bare servere den med noget godt nybagt brød til. Og lidt god hvidvin. Så er det klar. Det her er en spændende ret fra England, fra omkring 1400, lavet af Henrik Kongen, Henrik den 8. Richard den anden, Richard den andens hof. Og den består typisk for tiden af muslinger, som er kogt med hvidvin, og så er den krydret med ingefær og safran. Derfor har den her fantastiske farve. Hvad vil du drikke til, hvis du skulle... Altså, da der er hvidvin i retten, synes jeg jo, at det ville være smukt at drikke hvidvin til. Måske gerne den hvidvin, man har puttet i. Fordi den har de rigtige smagsnoter. Og så er det bare simpelthen at gå i gang. Brække dem fra hinanden. Og så kan man jo bruge den ene halve skal til at spise med. Sådan her. Easy. Det er nemt. Ja. Smukt.